Har du optaget din videoansøgning fra et videokamera eller for eksempel fra din computers webcam, så vil jeg gerne vise dig, hvordan du nemt og med få værktøjer kan redigere den direkte fra din computer. Det her program, det hedder iMovie og kan fås til Mac. Det første, man gør, det er, at man trykker på opret nyt projekt og ny film. Så skal du importere din video, du lige optager. Og det gør du ved at trykke på importere medie og så altså finde frem til din video. Jeg optager mit med webcam, så den ligger her. Jeg trykker importere valget, og så trækker jeg klippet ned i min timeline. Hernede, der har jeg så klippet, og det første problem, jeg ser ved med klip, det er, at jeg glemmer mit manus. Så jeg bliver nødt til at kigge på det en gang under optagelsen. Det vil jeg altså gerne klippe ud af videoen, så man ikke kan se, at jeg har papir i hånden. Så jeg sætter markøren til, lige inden jeg kigger på mit papir, højreklikker på klippet, og trykker opdel klip. Jeg gør det en gang til, når jeg er færdig med at kigge på min manus, og kigger på kameraet, inden jeg siger noget. Højreklikker, opdel klip, og så klikker en gang på det stykke, hvor jeg kigger på manus og sletter det. Nu er det stykke, jeg kigger på manus, det er altså væk fra videoen, og der er sådan en hård overgang mellem de to klip. Det synes jeg faktisk er fint nok i det her tilfælde, men man kan tilføje en anden en ved at gå op i overgangen her, og kigge de forskellige overgange igennem, og så trække den ned imellem de to klip. Så kan man få en lidt mere fancy overgang, hvis man ønsker det. Og det ser faktisk fint nok ud her. Det næste trin, man skal, det er at tilføje noget tekst til videoen, eller en titel. Jeg vil gerne tilføje min egen navn i starten, for eksempel. Så jeg finder en animation, jeg godt kan lide. Og jeg tror faktisk bare, det skal være den her. Den ser fint nok ud. Så jeg trækker den ned og sætter den i starten af klippet. Så klikker på den og trykker på et lille T, tekst editor. Og så skriver min egen navn ind her, Peter Larsen. Og trykker på flueben op i højre hjørne. Og så er den titel faktisk klar. Super enkelt. Når du er færdig med at redigere din video, du har tilføjet en titel, og du har tilføjet en overgang, og du har måske slettet de steder, hvor du kigger på det manus, så går du op i højre hjørne og trykker på dele-ikonet og trykker på arkiv, så du kan arkivere din video. Du kan vælge de forskellige kvaliteter. Typisk er det godt at gå efter det højeste nummer eller højeste kvalitet. Du trykker næste og arkiverer videoen, og så er det bare at sende den afsted. Held og lykke med din videoansøgning.